Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video her på min kanal i dag. Jeg har min ven med. Jeg hedder Mateus, og jeg er 10 år gammel. Og jeg er Louis' ven. Så ja. Det som er meget vi skal lave i dag, det er, at vi skal prøve de her to. Vil I se? Og derfor vi skal gøre det sammen, det er på grund af, at hver fredag fra nu af, så kommer der til at komme video af mig og måske en af mine venner, der prøver fredagsslik. Så det kan være alt til surt slik, til chokolade, til vingummier. Men i dag der skal mig og Mathias, vi skal prøve marabu med daim og mælkechokoladesmag. Ja, og det bliver fedt. Ja, det gør det. Ja, det så hvad for en skal vi starte med? Vi skal starte med normal marabu. Ja, eller hvad? Det gør det. Okay. Så lige se den igen. Det er mælkechokolade marabu. Ja. Den er spændt på. Ja. Det bliver fedt. Og mens Mathias er i gang med at åbne det, så skal jeg lige huske at like og subscribe. Det vil vi bare blive rigtig glade for. Ja. Og så lige sende den her video til nogle af jeres venner. Borgerne hjælper os lige meget. Så har vi den her. Bum. Det ser gode. Ja, det gør den. Wow. Vi tager syre til hver. Så ja, den prøver vi lige. Tre, to, en. Hvad? Den smager jo af marabu. Med mælkechokolade. Ja. Det smager godt. Og den var god. Den var virkelig god. Ja, den var ordentlig god, den der. Jeg skal lige have et stik mere. Ja, det der, den smager så godt. Det var den. Ja. Den vil vi anbefale. Helt sikkert. Hvad vil du give den fra 1 til 10? 9, tror jeg faktisk. Jeg tror, jeg giver den en 8,5. Så det giver den op til hvor? 17,5? Ja. Det er stærkt. Det er stærkt for mælkechokolade. Ja. Lige husk at drikke, inden vi spiser dig. Ja. Nå. Så går vi videre til dejen. Ja, det er dig. Ja, og den ser sådan der ud. Ja, den kan der alle. Ja. Men i marabu, det er lidt spændt på. Ja, det er også. Det er meget spændt på. Ja. Det vil betyde rigtig meget for dig, at I liker og subscriber. Lige præcis. Ja. Nå. Det er bare lige et stykke. Og klar. Ja, vi får hver vores stykke. Åh, den knaser godt. Oh yeah. Så er det god. Det stykke jeg lige fik, så følte jeg ikke, at jeg kunne smage karamellen. Det er du ikke? Altså, karamellen, det er en meget mild karamel, de har brugt i den her. Ja, den kommer sådan lidt efter. Ja, det er eftersmagen. Men det er mega fedt, at den der chokolade, den arbejder i starten sammen med crunch. Ja.
Hvad vil du give den for? 1-10, hvis du skulle rate. Hvad giver du? Hvad? Hvad giver du? Jeg tror, jeg giver den en 7,5. Jeg giver den en 8. Okay. Jo, så det giver... Hvad? Det giver... Hvor er hovedregningen? 15,5. Mm-hmm. Det var en tæt kamp. Kun to væk fra hinanden. Ja. Men det viser simpelthen, at mælkechokolade... Ej, den er rigtig god. Winner her, så... Og... Så har vi Mabustein på anden plads. Ja. Den var altså også ret god. Ja, det var den. Så altså 12 kroner for sådan en her plade. Det er det værd, synes jeg. Ja, det. Så håber jeg bare, at I nåede videoen. Ja. Og husk nu at like og subscribe. Ja. Det vil vi sætte stor pris på. Vi ses. Hej.